For eksemplets skyld, så lad os antage, at jeg ikke kunne udstå Nick og Jay, fordi de er for meget. Først må vi gå mig lidt på klingen om, hvad for meget præcis betyder, når jeg siger det. Måske vil vi komme frem til, at jeg med for meget mener, at de er for selvglade, og at det virkelig irriterer mig. Denne følelse af irritation er et tegn på, at jeg har et eller andet omkring det med at være selvglad, som jeg ikke elsker i mig selv, eller som jeg ikke ser. Det kan enten betyde, at jeg helt inde i mit inderste hemmelige rum i sjælen ville ønske, at jeg var mere selvglad. Eller måske er jeg selvglad, men erkender det ikke. Hvis nu det var det første, altså at jeg i virkeligheden nærede et hemmeligt ønske om at være mere glad for mig selv, selvglad, så er det vigtigt at forstå, at det ikke nødvendigvis er min opfattelse af Nick og Jays form for selvglæde eller måde at udtrykke den på, som jeg nødvendigvis skulle tillægge mig. Jeg skulle finde min egen måde at udtrykke glæde ved mig selv på og min irritation over deres selvglæde fungerer som et signal, der skal vække mig. Mit næste skridt ville så være at eksperimentere og lade mig inspirere af andre og finde ud af, hvordan jeg kan dyrke selvglæde på min egen forsøg. Den anden mulighed er jo, at jeg i virkeligheden er selvglad, og så er irritationen over Nick og Jay altså et tegn på, at jeg skal erkende, at min selvglæde er der, og jeg skal tjekke, om den fungerer godt for mig eller om den på en eller anden måde skal justeres. Jeg anser karaktertræk og egenskaber som noget, man kan justere på, altså skrue op og ned på, ganske som lyden på et stjerneanlæg. Hvis man skruer for højt op på et anlæg, der ikke er bygget til det, så bliver lyden forvrænget, men skruer man bare en smule ned, så lyder det bare højt og fint nok. Man behøver altså ikke ændre sig selv fundamentalt, man kan bare justere lidt på sig selv, når man opdager et karaktertræk, man måske ikke er så glad for. For mit vedkommende er tanken om at skulle justere noget væsentligt mere overkommeligt og håndterbar, end at skulle lave mig selv fundamentalt om. For nylig løb jeg ind i en fyr, som forekom mig at være virkelig arrogant. Og så måtte jeg jo tjekke, om jeg enten selv var arrogant, eller havde et skjult ønske om at være arrogant. Jeg havde ikke noget ønske om at være arrogant, da jeg ikke synes, det er noget særligt sympatisk træk. Men der måtte jo være et eller andet, Altså, at jeg har en ikke erkendt arrogance. Det er sjovt, for jeg tænker egentlig ikke på mig selv som værende arrogant. Men efter at have gået mig selv lidt efter i sømne, så kan jeg faktisk godt se, at jeg indimellem er det. Og det føles lidt pinligt at indrømme. Eksempelvis, eksempelvis gider jeg ikke beskæftige mig med mennesker, som jeg finder intet sigende. En positiv bivirkning af det er, at jeg har ikke nogen pligtvenner, og jeg har ikke nogen venskaber, som egentlig har udtjent deres værnepligt. En negativ bivirkning er, at der måske er mennesker, som jeg overser. Jeg har altså måttet sande, at jeg indeholder en arrogant side, som jeg skal være opmærksom på. Det er naturligvis ikke noget, jeg er voldsomt stolt af, men på en eller anden måde, så virker det der arrogance nu meget godt for mig i nogle sammenhænge. For eksempel bliver jeg aldrig nervøs, hvis jeg er på fjernsyn, eller hvis jeg holder foredrag eller noget af den stil. For jeg tænker, at hvis folk ikke gider se på mig eller høre mig, så må de jo skifte kanal eller rejse sig og gå hjem. Jeg ved så regel i hvert fald, hvorfor jeg siger det, jeg siger, og hvorfor jeg gør det, jeg gør. Jeg har en mission om at gøre det nemmere for kvinder at folde sig ud, og andres mening om den sag er mig fuldstændig ligegyldig. Det har taget mig virkelig lang tid at komme hertil, og nogle mennesker vil med rette kalde det afgangse. Men det virker for mig, fordi det hjælper mig med at holde fokus på mit budskab, i stedet for at bruge energi på, hvad folk bag skærmen eller publikum eller alle mulige andre, hvad de synes om mig. Et andet eksempel på, at det jeg ser i andre egentlig er en side af mig selv, er, at jeg tidligere i livet var den opfattelse, at kvinder, som gik op i deres udseende og gjorde noget ud af sig selv, var tomhjernet gæs. Det er møj pinligt. Men sådan havde jeg det engang. Og sandheden var i virkeligheden, at jeg gerne ville gøre mere ud af mig selv. Men det faldt mig bare overhovedet ikke nemt. Faktisk var det rigtig svært hele buffeten af makeup og kjoler og stiletter og alt det der halløj, som kan understrege og booste kvindeligheden, ville jeg så gerne have adgang til. Men det virkede bare så umuligt for mig. Altså forkastede jeg ønsket, og så valgte jeg i stedet for at se skævt til at være sådan et sundlig på de kvinder, som udlevede det, som jeg jo i virkeligheden gerne ville. Men at et ønske forkastes eller ignoreres, er jo ikke det samme som, at det er væk eller elimineret. Tvært imod. Det er bare undertrykt. Og min erfaring er, at når noget undertrykkes, så vokser det og bruser frem med meget stor kraft lige pludselig. Efter jeg er begyndt at forholde mig til egenskaber og karaktertræk på denne her måde, altså som noget, man kan skrue op og ned på, øh, så bliver jeg ikke på samme måde irriteret på arrogante mennesker. Faktisk synes jeg ikke rigtig, at jeg møder nogen arrogante mennesker øh, længere eller jeg registrerer måske ikke deres foropførsel som arrogant. Og jeg tror, det er, fordi jeg har erkendt, og jeg har fået fred med min indre frygten af arrogans, Jeg bliver heller ikke længere misundelig på, eller ser skævt til virkelig feminine kvinder. Nu hvor jeg har erkendt over for mig selv, også nu over for dig, at jeg ønsker at udtrykke mig mere feminint via påklædningen. Og jeg kan mærke, at disse kvinder bruger jeg som inspiration. Går man andre mennesker i møde med tanken om, at det man ser hos dem i virkeligheden er et spejl af, hvad der foregår i en selv, så er der jo ikke noget at frygte. Man ser andre, som man selv er, og ikke som de er. Og det lyder måske mærkeligt, men hvis du betugler mig, så prøv at komme i tanke om alle de gange, hvor du og en veninde har talt om en tredje person og har oplevet vedkommende helt forskelligt. Det glædelige i det her er jo, at folks mening om dig også bare er en afspejling af dem selv. En af de ting, som jeg er allergladest for ved mig selv, det er, at jeg har opøvet evnen til ikke at tage noget personligt. Og det lyder måske lidt sært, men jeg må prøve at forklare det for dig. Før i tiden, så var stort set alt, hvad jeg gjorde, motiveret af at få ros eller i en eller anden form for positiv tilkendegivelse for andre mennesker. Og det lykkedes sjældent, og hvis det gjorde, så sad jeg alligevel med en følelse af, at det ikke var helt berettiget, fordi jeg havde jo opført mig strategisk med henblik på at få ros. Og den adfærd er farlig fordi man kommer væk fra sig selv, og man kan blive voldsomt bitter, både på sig selv og på dem, som ikke er klar over, at man har slået krøller på sig selv, og ændret sin opførsel radikalt, for at få deres ros og anerkendelse. Og jeg kan egentlig ikke fortælle dig om sådan et specifikt øjeblik, hvor det stod både i næren, det der med, at jeg ikke tager noget personligt. Det er sådan kommet lidt efter lidt, og vejen har været lang, og jeg håber, at den bliver kortere for dig. Sagen er nok, at jeg er blevet så klar over, at hvis min mening om andre i virkeligheden er et spejl af mig, så er det jo altså også den anden vej rundt. Altså at deres mening om mig er et spejl af dem. Og sådan tror jeg, at vi alle sammen går rundt i et stort spejlhus og tror, at det vi ser svarer til virkeligheden. Men sådan er det ikke. Når man gør eller siger noget, som kommer direkte fra hjertet, og når man ikke har til formål, mere eller mindre bevidst, at manipulere andre mennesker til at få et bestemt indtryk af en, så er det faktisk nemt ikke at bekymre sig. For, og ikke at bekymre sig om, hvad andre synes om en. Eksempelvis skriver jeg i denne bog, fordi jeg virkelig gerne vil gøre mine erfaringer tilgængelige for andre. Og kan du bruge dem er det skønt? Og de der ikke kan, jamen, så kan de jo ikke bruge dem. Erfaringerne i bogen, som du sidder med her, er utrolig værdifulde for mig. Men jeg har jo ikke en chance for at vide, hvordan du og hvordan andre mennesker modtager den, fordi I ser verden fra et helt andet perspektiv og gennem nogle andre briller, end jeg gør. Måske minder vores livsanskuelser og oplevelser om hinanden, og så vil du nok finde på at bogen brugbar. Og måske har vi ingenting til fælles, og måske synes du bare, at historien er platte og selvudleverende og overflødig. Og det kan jeg sagtens leve med, fordi det har været så stor en gave for mig selv at skrive tingene ned, og nu læs dem for dig. Om Nick og Jay har det sådan med deres musik, at de laver den musik, de laver, fordi de virkelig elsker det og ikke kan levere. Det ved jeg jo selvfølgelig ikke. Men jeg lover dig, at hvis jeg nogensinde løber på dem igen, så vil jeg spørge dem om det i stedet for at snakke om rengøring.